Jeg vil fortælle meget kort om mig selv, lige hurtigt, til at starte med. Som I kan se, så har jeg en rigtig, rigtig, rigtig flot hvid cellemembran. Jeg har også en rigtig fin brun cellekern, hvor der er endoplasmatisk rektilium rundt om. Derudover så har jeg ribosomer. De kan godt være lidt svære at se, men det er lige små grå pletter, jeg har. Min mitokondrie, det er rødt. Udover det, så har jeg et rigtig fint Golgi-apparat. Som I nu nok har lagt mærke til, så har jeg en rigtig, rigtig, rigtig sjov form. Men det er egentlig kun fordi, jeg ikke har nogen selvvæg, som kan holde fast på mig. Så jeg kan ligesom være lidt de former, jeg egentlig har lyst til at være. Mit arvemateriale, det kan I simpelthen finde i min cellekern. Når jeg har en celledeling, så kan man faktisk se den på lang afstand. Mine ribosomer, de er bare super smarte. Fordi det er ligesom min proteinfabrik. Man mener, at mitokondrier og kloroplaster oprindeligt var selvstændige prokaryoteceller, som senere hen så er blevet optaget af de eukaryoteceller. Nå, det var lidt om mig. Kan I have en rigtig god dag? Hej hej! Lisa, jeg er en plantecelle, og som en plantecelle er jeg en eukaryotecelle. Det vil sige, at jeg har en cellekerne. Eukaryote planteceller har organeller, altså små organer, med hver deres funktion. Dette kunne eksempelvis være mitokondrierne. Mitokondrierne, de frigiver energi fra fødet. Energien er nødvendig for mig som celle, for jeg kan vokse. Som plantecelle får jeg energien i form af fotosyntese. Og den energi, som mitokondrierne laver, dannes i mitokondrierne, så det er altså kraftværket, og ved det her energimolekylet ATP dannes. Vi andre, resten af de eukaryote celler, altså som planteceller og dyreceller, som jeg, eller som plantecelle som jeg er, har disse organeller ofte adskilt i cellernes cytoplasma. Og cytoplasma, det er noget, som er omgivet af cellemembranen, og cytoplasma, det er sådan noget tykflydende væske noget, med en række struktur i, at vores organeller er adskilt af cytoplasmet, adskiller os også fra de prokaryote celler. Jeg som plantecelle har også ribosomer, og det er her, at protein bliver dannet, og produktionen bliver styret af kernens DNA. Proteinet bliver brugt til byggemateriale og som hormoner og enzymer. Som plantecelle har jeg også en stor vakuole, og den indeholder vand og andre næringsstoffer, som jeg kan bruge til at vokse med senere. I forhold til dyrecellen er vakuolen hos os plantecellerne noget større, og det gør så, at der ikke er så meget plads til cytoplasmaet ellers. Men det, som adskiller os planteceller fra dyreceller, er, at vi har kloroplaster, altså de her grønkorn her, og det er dem, som gør, at vi kan danne fotosyntese. Kloroplastet indeholder nemlig grønne farvestof, klorofyl, og dette farvestof gør det muligt for os planteceller at lave fotosyntese. Der er, altså vi planteceller, vi adskiller os også mere fra dyrecellerne ved, at vi har en cellevæg, og den her cellevæg, den er stiv, og det er den, fordi den består af cellulose, og det gør, at os plante, vi får en mere markant og kantet yder end en dyrecelle. Nu har jeg fortalt lidt om, hvordan det er at være plantecelle, og hvad vi indeholder i forhold til andre. Og det håber jeg, at I fatter noget af. Jeg er en prokaryot, men egentlig så bliver jeg bare kaldt for før. Jeg er hovedsageligt en encellet organisme, som ikke har en cellekerne. Udover at jeg ikke har en cellekerne, så har jeg faktisk heller ikke visse organeller. For eksempel så har jeg ikke mitokondrien eller et grønkorn. Men til gengæld så har jeg DNA, jeg har et cellemembran og ribosomer. Mit arvemasse er organiseret i ringformede DNA-stykker, som eventuelt kan suppleres med små ringformede ministykker af DNA, også kaldt plasmider. Jeg er typisk ikke særlig stor, for det meste er jeg 0,5-2 mm stor, og min cellemembran den er meget tynd. Jeg bliver tit opdelt i to hovedgrupper, bakterier og arkæer, og det modsatte mig, det er faktisk eukaryot.